Du godt, skat. Sådan der. Det vi egentlig gør nu her, det er, at vi introducerer hende for Nilo, en ny hund. Det er ikke, fordi hun ikke har set, men hun har ikke været sammen med ham løs, sådan andet end den allerførste dag. Så det vi gør nu her, det er, at virker det noget af det, vi har gået og lavet? Kommer han, vi står på 2 meters afstand. Han får nogle godbidder, han bare snuser og tager der. Det er jo ikke, fordi hun ikke ved, hvad det går ud på. Men dem skal hun jo ikke tage. Hun skal hellere bare kigge på mig og så sige, hvordan det er. Så giver jeg hende snor, kan jeg sige. Jeg giver hende snor og går væk fra hende. Og så skal hun vælge at komme hen til mig, ikke? Sådan der. Og gå ved siden af mig. Det er simpelthen det, som mor og far gerne vil opnå. Det er, at deres succesrate er rent faktisk bare, fordi hun var så langt tilbage. Hun var rigtig sur på alle hunde, og det har I jo set, hvis I går ind og kigger på Facebook og ser, hvordan det så ud. Men succesraten er simpelthen bare, at man kan gå en tur med sin hund, uden at hun skal flyne ud over en anden hund derovre på den anden side af fortorvet. Og det gør vi egentlig ved, at vi putter flere og flere forskellige hunde på, og flere og flere også af gangen, kan man sige. Der skal jo bare være et alternativ, og man så, jeg skal ikke gå og træne hende, som vi gør nede i en træningsklub. Det er ikke det, man skal gå og lave, når man går i byen. Stop nogle godbidder ind i flaben på hende, det har vi lært af. Lad det der være. Bare kom hen til mig. Vær der. Springer hun lige op der. Kom. Og kameramanden nødt til lige at gå væk, ikke? Hun er jo super glad for mennesker, i øvrigt. Sådan der. Kunne jeg lige klikke hende hen, ikke? Super glad for mennesker. Men, og Bettina, som filmer lige nu, har jo også trænet med hende. Og det betyder, at hun har også et forhold til hende. Altså, de har et forhold til hinanden, ikke? Og vi tager bare den her afstand, fordi deres succeskriterier er ikke, at hun skal kunne ligge i ske med andre, eller gå hen og snuse til dem, eller løbe og lege med dem. Nej, hun skal bare ignorere dem, og lade dem være, og anerkende, at de får lov at være der. Og så anerkender jeg hende, lige nu belønner jeg hende, men jeg anerkender hende ved, egentlig, når jeg gør det her, at det er fint, det du gør, du ignorerer de andre. Om du lader være at gøre alle de her ting. Det er fedt at se, når det begynder at virke. Det er rigtig dejligt. Det betyder ikke, at hun ikke kommer i stress. Hun kommer i stress hver dag på et eller andet givet tidspunkt. Men det er, fordi der er så meget læring for hende, og jeg kan høre, når hun begynder at pive. Og det gider vi jo ikke, vel? Heller. Siger lige til min hund, at han skal blive på afstanden der. Sådan der. Så går jeg væk, og hun skal gå med. Sådan der. Kan I se det? Lige så stille og roligt. Så hun ikke vælger at gå frem. Det vil sige, at jeg bakker hende jo ikke op ved at gå fremad. Jeg bakker hende jo heller ikke op ved, at hun får lov at gå hen til ham. Det får hun heller ikke lov til. Og hun vil heller ikke gøre det alene, så det er jo dejligt. Det ville hun før. Nu har han gået ud af søen. Han siger, at det er lidt kedeligt, der sker ikke rigtig noget. Det er fint. Hun får stadig gået bedre. Bare for at være her. At han er i nærheden, ikke? Nu kan hun godt se ham igen der, for han kom ned ad trappen, ikke? Nilo, bliv. Så hun får sit rum, ikke? Sin plads, sin rum. Til at hun skal også kunne stole på, at de andre hunde ikke kommer hen til hende. Og det kan blive den største udfordring. Kom, skal han. Det kan blive den største udfordring for mor og far bagefter. Det er jo det der med, at så kommer der en hund i løs snor. Eller en løs snor. Altså uden snor på, som er løs. Og som egentlig bare kommer hen og siger, at min hund gør ikke noget. Nej, men det gør min fanden gale med. Og det skal vi altså være bedre til. Du skal ikke med mig have din hund i snor, hvis ikke, at du 800% kan kalde på din hund. Du skal kunne få den til at stoppe, og ikke gå hen til en hund, som eventuelt kan blive sur. Det sætter dem jo så langt tilbage i træningen, at hvis der sker fejl, og du lader din hund være løs, og den egentlig, får lov at komme hen, og så sker fejlen, ikke? Og siger, at min hund gør ikke noget. Nej. Men det gør den anden måske. Og så der var sådan lige tæt på, ikke? Så smider jeg bare en godbid væk, så han går i en anden retning, ikke? Det er ikke, fordi hun ikke må dufte. Og hendes haleføring er også fin. Altså, den er under ryggen og sådan lidt svejende. Den er fin. Nu vil hun også godt gå og lede efter de der godbidder. Nilo? Sådan der. Sådan der. Jeg holder lige sådan. Den er ikke stram, men jeg holder hende, så hun ikke sådan går fremad, ikke? Sådan der. Det er fordi, et små skridt ad gangen, det er det, det handler om. Siger. Sæt. Sæt. Nilo, bliv. Sæt. Sæt. Bliv.
Sådan der. Hun synes, afstanden var... Det var også på, kun på 1 meter, ikke? Og en hund har en afstand, der hedder 1,5 meter. Der kan man ikke fange hinanden. Altså, det er sådan... Det ved de bare instinktivt. Og så når man kommer ind på 1 meter, så siger jeg, okay, nu bliver det fandme, nu kan han fange mig. Og det synes hun så ikke er så fedt. Fordi jeg må ikke slås med ham, men hun ønsker jo heller ikke, at han skal slås med hende. Men det er det, der er inde i hendes hoved. Det er jo det, alt det her, det ved, ikke? Så vi skal stille og roligt give hende succesen i det her. Igen, jeg flytter mig væk. Giver hende snor, kan I se. Og flytter mig væk, ikke? Hvordan det her skat. Så hun får... Og det er ikke, fordi jeg stikker af på problemerne. Det er bare for at komme ind i en grøn zone. Det her, det er en grøn zone for hende nu. Det er sådan en... Jamen, der kan jeg godt slappe af og tage det roligt. Derude, inden for måske 3 meter, jamen, der er det gul zone, sådan... Hvad? Og der skal man altså veksle mellem den grønne og den gule hele tiden, sådan så de får succes med, at det, du gør, det er det rigtige. Og der skal vi altså hjælpe dem, så fejlen ikke opstår, ikke? Så det var bare det. Så vi vil træne lidt videre. Og så, når vi er kommet så langt, skal jeg lige sige, at når vi kommer så langt som det her, så kan I godt gøre det selv med nogle andre hunde. Men som for 3 uger siden, eller små 2,5 uger siden, der skulle I ikke starte. Fordi det er, der var hun for langt, ikke? Sådan der. Nilo, søger. Der var en til dig der. Det var godt, skat. Nu klikker jeg hende lige baglæns. Sådan der. Så god træning til jer andre derude. Vi ses. Hej, skat.